Hej, jeg hedder Christian Nygaard, og jeg er PGA-træner i Odder Golfklub. Jeg har spillet golf i 30 år og kommer hermed med et par tips til jer. Jeg vil hermed komme med et lille tip til, hvordan vi bliver lidt bedre til at lave indspil. Det bliver knap så teknisk, men mere, hvordan vi egentlig træffer bedre beslutninger for os selv, når vi laver indspillene. Jeg har hermed taget mit sandjern til det første slag her, som langt de fleste de bruger enten sandjern eller lob wedge. Og det er faktisk det absolut sværeste jern at lave indspil med. Nu slår jeg lige en enkelt herind, og så kan I se, hvor langt den flyver og hvor meget fart der er i svinget, for at nå en meget kort afstand. Ja. Hvis vi kommer til at flække bolden med sandjern med den hastighed, så er det går galt, og det er også det, vi tit ser almindelige klubgolf at gøre. Så er vi langt hen over greenen. Tager vi derimod et 8-jern, hvor der ikke er så meget vinkel på slagfladen, så skal vi også slå meget blødere til bolden. Og det vil sige, at den flyver ikke så langt, men kommer til at rulle en lille smule mere. Og ergo har vi meget mere kontrol. Og det gode ved et 8-jern er, at når vi slår det dårlige slag, det vil sige flækkeren, så fordi der er så lidt fart i køllen, så bliver det faktisk ikke så galt alligevel.